Nu har vi på Dansk Rundkasting fået låne et par coole televisionsprogram for vores blå-gule Grønland. Program, som du kan se i din flatscreen-television og i din computer. Måske I har hørt tales om den sindesuge Snikkemanden. Fucking pisselorte! Hvordan helvede stejler? Fucking lorte! Ah! Hvor lever du om der? Hvad fanden laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Du bor her, stikke gå i væk med dig! Men slip knæk, Fuck dig! Står fuck dig! Tag lidt rundt her, stikke væk med dig! Fucking! Hvad fanden, hvad er sket? Og vi tager os hen til de matglade gæster i det populære programmen Vi spiser mad hos mig, 70 kuse over 60. Nå, Preben, hvad bliver det for aftensmad til dine gæster? Ja, det bliver så den lille coq au vin. Undskyld? Coq au vin? Coq au vin? Hvad fanden er det for fransk skik, mand? Hvorfor kan du ikke blive ude for heldige danske frikadeller med flæskesvål? Tror du, det er noget fucking helvedes Michelin-kok? Nå, du spørger det igen. Hvad bliver det for aftensmad? Ja, det bliver frikadeller med flæskesvål. Nå, det bliver fint. Det kan jeg godt lide. Vi må ikke heller glemme vores band. Så vi har nu god vores egen version af Bully Bumper, som vi kalder for H.C. Andersen Klub. Med den kendt regissør Lars von Triers nabo, Lis. Denne tekning har Søren 6 år gjort, og man lurer lidt på. Hvad i helvede tænkte du på, mand? Jamen, den er jo kun fuld af masser fucking strikker og klotter over hele tegningen. Nej, for Søren, siger jeg. Og red og helvede. Ræk ned i min waste paper basket. Tak for dig, Søren, det ser. Så alle sammen, slække hassepibe, Kan du have mere cigaretter? tag det shower the week og kus det op i din sofa. Og kig lidt på professionel underholdning her i Dansk Rundkasting.